Løj, Hallo. det vælter ind med nye varer. Ja, se nu den her. Og du har faktisk været med til at bestille, hvad der skal hænges op. Ja, fordi jeg synes jo simpelthen, det her print var fantastisk. Man kan jo style den, altså orange, grøn, lilla, vinrød, alt muligt. Jeg er vild med den. Jeg kommer lidt tæt på, fordi vi skal lige se, der er et blåbær der på det her, og der er svampe. Ja, man er. Og der er en lille, altså jeg antog det som en solsikke, men jeg er usikker på, om det er en solsikke. Det er det nok ikke, det men den ligner ikke. Lidt. Ja, og der er hvide blomster, og altså der, den kan alverdens ting, den der. Hvad? Og så synes jeg jo faktisk også, den er lidt fin uden skørt. Ja. Ja, det synes jeg også. Men den kunne sagtens have skørt. Det kan den sagtens, ja. Og lilla bælte, for eksempel. Ja. Smalt ja, lilla bælte, lækker. Ja. Det har eller, jeg prøvet, det var ret lækkert. Eller sådan støv grøn kunne den også gå. Den kan alle mulige. Jamen, den kan alt muligt. Den ja, er faktisk bare. Jeg har også set hospitalsbælte, ja. Den der lækker ja. Grønne farve. Den kan faktisk alt muligt. Hvad er den lavet af? Den er lavet af 95% polyester, er jeg ret sikker på. At den var over en smule elastan. Ja. 95% polyester og 5% elastan. Det betyder altså, der er masser af elastik. Yes, sir. Og den er altså bare mega rar. Den er rar. Og man kan jo sige, at det gode ved kjolerne er i polyester, ikke? Man er slet ikke i tvivl om, at den her kjole, den skal ikke stryges. Når den først har været vasket, så skal den ikke stryges. Ja, det er meget dejligt. Så man kunne pakke den i feriekuffer, der er alt muligt, eller bruge den om mandagen, når man ikke gider stryge. Hvor kan man købe den her? Ja, du kan da købe den lige her i Lille Malene i Roskilde. Ja. Og selvfølgelig også i Vejle og på et stort internet, lillemalene.dk. Tak skal du have.